Vi er lige nu på Frederiksberg, Kasper Drømmes yndlingsteam her. Kasper's Burger, let's go. Anton, vi laver et trick på dig her, hvis du bare kommer tættere på her. Stop. Deleren her. Så vil jeg gerne bede dig om at starte med at skrive under på det øverste kort her, okay? Så tager vi rudertræ, hvis du tager 1000 her, bare skriver dit underskrift, eller faktisk bare dit initial. Skriv A, stort A. Yes. Hvis du bare holder den i munden. Sådan her, lidt længere af. Bare sådan her, bare hold den. Vi holder den her. Så tager vi det næste kort i rækken. Spar 2 her. Jeg skriver mit initial her. Stort S her. Det er nu unikt. Ja. Vi tager spar 2 her med mit initial. Bukker den således her. Jeg tager den i munden. Anker den række op. Har jeg den i munden. Her. Mine damer og herrer, jeg har nu Antons kort. Det er Nej!